alle de her redskaber, vi har, og hvad vi står for, og hvad er det, der er vores sådan helt store styrke. Og det, vi er kommet frem til, det er, at det er håb, og det er mod, og det er fællesskab. Håb, det er fordi, at vi giver hinanden lov til at virkelig turde drømme stort. I makkerskabsrummet giver vi hinanden lov til at drømme om de ting, som man måske ellers ville sige, det skal du ikke, eller hellere være, fordi du bliver bare ked af det, og det er alligevel ikke noget for mig, og det er for svært, og måske mener jeg det ikke rigtigt alligevel. Men det gør vi i makkerskabet, for vi tror på, at noget af det aller vigtigste, det er at gå efter nogle drømmer. Hvis vi har dem, så er noget af det allermest smertefulde, det er, hvis vi ikke tør gå efter dem. Men vi siger til os selv, at de ikke er der, så må man hellere lade være med at have drømmene. Hvis vi virkelig har drømmene og mærker dem, så skal vi gå efter dem. Og de fleste af os ved godt, hvad vi egentlig drømmer om, hvis vi tør værke efter. Så er det mod. Vi træner rigtig, rigtig meget mod. Fordi når vi først har fundet ud af, hvad det er, vi har lyst til, og vi gerne vil have, så skal vi jo lære at gå efter det. Og så skal vi jo typisk gøre nogle ting, som ikke er så helt behagelige at gøre, fordi vi kommer ud af vores komfortzone. Der er det rigtig, rigtig godt at have en makker. Fordi at vi bliver nødt til at gøre noget andet, end det vi plejer. Og så er det fællesskab. Fordi det gør en meget, meget stor forskel at have en, der følges med på rejsen. Og det er rigtig rart at have en, der er udefra, som ikke, og som vi også kommer ind på senere, som ikke nødvendigvis er mennesker, man har kendt i forvejen. Man kan også sagtens træne med en, man kender i forvejen, men det er rigtig rart at have en at træne med. Og derfor så synes vi, fællesskabet det er noget af det aller vigtigste.